Tiden der er givet bort, den er min. Den samme tid, der før var din. Så svinger humøret. Hvis den tillid, jeg har sat i dig, den pludselig ændrer sin vej, så svinger humøret. Og når man går fra villavej, ghetto-plade basketballbaner til 8 timer dagligt på en stol blandt knækket folk og psykiater, så svinger humøret. For når tillid den er væk, og vejen den har ændret sig, den nysgerrige barndom er erstattet af uendelige mængder arbejde, serveret på kontorerne af de kolde mænd i jakkesæt. Når vi nåede dertil hvor humøret har svunget så meget det aldrig når sit startpunkt igen. Når vi når dertil, så må man spørge sig selv, hvad er vi ude i?